Gammel Strand Station den 1. oktober 2019, der kører klokken 6.00 kørelinje, 26 mod kørelinje, klokken 6.00 kørelinje, 26 mod færgeterminal Søndre Frihavn, klokken 6.00 kørelinje, 37 mod Nordhavn Station videre Glørmarksvej. Klokken 6.02 kører linje 31 mod Vandløse Ålekistevej. Klokken 6.03 kører linje 2A mod Kraftøen. Klokken 6.05 kører linje 2A mod Timbjerg Gavhusvej. Klokken 6.05 kører linje 1A mod Hvidovre Hospital. Klokken 6.06 kører linje 37 mod Ammerværket. Klokken 6.06 kører linje 9A mod Glostrup Station. Klokken 6.07 kører linje 1A mod Hellerup Station. Klokken 6.07 kører linje 9A mod Rafterøen. Klokken 6.09 kører linje 31 mod Kastrup Station. Klokken 6.11 kører linje 26 mod Valby Ålholm Plads. Klokken 6.12 kører linje 2A mod Kastrup Station. Klokken 6.15 kører linje 1A mod Avør Station. Klokken 6.16 kører linje 23 mod Klampenborg Station. Klokken 6.18 kører linje 37 mod Ammerværket videre Refrendervej. Klokken 6.20 kører linje 37 mod Flindholm Station. Klokken 6.22 kører linje 1A mod Klampenborg Station. Klokken 6.27 kører linje 23 mod Valby Station. Klokken 6.52 kører linje 26 mod Langeline.
Klokken 10.23 kører linjen 37 mod Amagerværket videre Kløremarksvej. Klokken 14.17 kører linjen 37 mod Nordhavns station videre Raffinaderevej. Klokken 19.32 kører linje 9A mod Rødovre Centrum. Klokken 22.35 kører linje 9A mod Obra Holmen. Klokken 23.14 kører linje 9A mod Vandløse Ålekistevej. Klokken 23.16 kører linje 2A mod Obra Holmen. Klokken 23.22 kører linje 2A mod Københavns Hovedbanegården. Klokken 23.44 kører linje 23 mod Svendmøns station. Klokken 23.51 kører linje 23 mod Mosers Plads.